velkommen til en her video. I dag så skal vi spille Among Us til. Jeg håber, I ser det. Og husk at like og subscribe og alt det der. Det er jeg rigtig glad for. Ja, lad os bare hoppe ud i det. Okay, jeg skal til orange. Ja, det kan jeg da. Nej, jeg spiller sammen med ham igen. Det kan da ikke passe, at jeg spiller med ham hver eneste gang jeg spiller. Kan det det? Det kan det jo faktisk godt. Det kan jeg ikke. Jeg må jo vente. Endelig, mand. Så starter vi om 2-1. Jeg vil blive dræbt, hvis du ikke kan poste. Okay, så bliver det nemt. Nej, jeg er crewmate. Det er virkelig godt, det her. Nej. Smokke. Og det er ikke første gang, jeg spiller det her. Jeg har også en anden video på min kanal, hvor jeg også spiller det her. Så det er det faktisk anden gang, jeg spiller Among Us her på min kanal. Undskyld, der ikke været lyd på de andre videoer. Det er jeg meget ked af. Ej, hvad lavede jeg? Ups. Nej, det var ikke godt. Så er de der væk. Nej. Undskyld, jeg snakker så meget, men altså... Jeg kan ikke lide det her. Oh my god. Jeg er mega bange. Guys, jeg er mega bange. Hvad skal jeg gøre? Nu skal jeg seriøst stemme på. Eller allerede 2, der er døde. Nu er vi jo kun 8. Eller 6. Jeg har ingen anelse. Hallo. Det er mega så skru. Der er nogen råd. Altså, så skiver. Jeg har ingen idé. Seriøst, guys. Ingen idé, guys. Ja. Nej, jeg tror det også, guys. Det er virkelig godt. Det vil sige, at vi ikke bliver snemt. Ingen kommer ud på vandet og dør. Så må jeg jo bare gå videre og lave en vores task. Derind. Please guys, jeg døde. Nej, hvor noget lort. Jeg kan ikke lide det. Jeg synes ikke lide ham. Nej. Find en ny bane. Okay, så tager vi den. Hvad skete der? Skål. Ja.
Lad os se, hvad vi ellers lige så vi beholder det glade, guys. For det sure skal vi have kist væk. Så er mundbind på. Og nu er lige præcis, det så godt, guys. Okay, guys. Vi først lige starter. Og det er det sidste runde, og så stopper jeg. Fordi jeg aner ikke, hvad jeg ellers lige skal lave. Det ser godt, guys, ikke? Det kan I godt se. Okay. Det bliver jo sygt. Okay, guys. Hvorfor visker jeg egentlig, guys? Åh nej, guys. Nej. Vi skal vide nu. Ved, hvad det skal. Nej, det var jo easy. Tak fordi I så med, guys. Jeg håber, I har det rigtig godt.